Tillykke med sejren. Jo, tak. Hvad er sådan din kommentar om dagens kamp? Ja, jeg synes, det er en rigtig god kamp. En meget lige kamp. Det bølger frem og tilbage. En meget spændende kamp med masser af fejl og masser af chancer. Det kunne vel godt have blevet 8-8. Det kunne have blivet bedre. Så meget spændende kamp, synes jeg. Ja, jeg tror også, det var seværdigt for selskolen. Ja, det håber vi. Hvordan, det er måske et frækt spørgsmål, men kan Farmama måske rykke op i år? Nej, det kan vi ikke. Det er vi ikke klar nok til. Og det tror jeg heller ikke, vi er dygtige nok til på den lange bane. Okay, tak fordi du lige tog dig tid til at spørge. Tak skal du have. Tak. Hej.